Velkommen til Deepoly Media. Mit navn er Thomas Stiv Levere. I det følgende indslag vil I se min verden, når jeg har det allerbedst. Vi har nemlig været ude at interviewe Nikolaj Oster fra Liberal Alliances Ungdom, Rune Christensen fra Det Konservative Folkeparti, misbrugskonsulent Christoffer Schmidt og sidst men ikke mindst haslegaliseringsforkæmperen Kor Kotter Miri. Min agenda er at finde ud af, om det skal være lovligt eller ej, og det er det, jeg stiller spørgsmålstegn ved. Det lyder super godt. Det er super. Ja, vi gør, så du skal tak. Det er godt. Hej. Jamen, så er der en aftale på plads med Nikolaj Oster fra Liberal Alliance. Han er næstformand, og ham skal vi ud og snakke med i morgen. Så nu må vi se, om det bliver godt at høre, hvad han har at sige til det her med, om hash skal være lovligt eller ej. Vi står her med Nikolaj Oster, som er for en legalisering af has. Nikolaj, du er næstformand for Liberal Alliances Ungdom, og kan du ikke lige forklare mig, hvorfor det er, at der skal være lovligt at købe has i Danmark? Altså, det grundlæggende problem i et forbud mod has, det er det moralske aspekt i, at der er nogle andre, der vil bestemme, hvad folk gør med deres egen krop. Jeg mener, man har et 100% selvejerskab over sin egen krop, og derfor må man selvfølgelig også putte det i ens krop, som man har lyst til, og det er der ikke 179 politikere inde på borgen, der skal blande sig i. Så det er generelt bare den her liberalske tankegang om, at man er fri til at gøre, hvad man har lyst til? Ja, at man er fri til at gøre, hvad man har lyst til, så længe man ikke skader andre eller begrænser andre i at gøre det, de har lyst til. Sådan gensidigt forhold der. Så det er 100% en personlig frihed, der er grunden til, at jeg fortaler for en legalisering. Og det mener du ikke, at hvis man ryger has, så kan man skade andre? Ikke fysisk, men selvfølgelig, der kan altid være nogle virkninger, ligesom der kan være nogle følgevirkninger ved at gå på gaden. Du kan snuble ind i fru Hansen på sin cykel, og hun kommer til skade, eller der er nogen, der ser for meget porno, og det går ud over deres familieliv, eller nogen, der drikker for meget alkohol. Det er der altid, men det er den mindste del af brugerne, hvor at det har de her konsekvenser, og 1% skal ikke begrænse 99%. Nu er det jo rimelig sjovt at se, fordi mange undersøgelser viser jo, at faktisk alkohol er et større problem end hash er. Hvad tænker du om det? Jamen det er korrekt, at der er mange undersøgelser, der viser, at det både har en større skadesvirkning på dig selv, men også dine omgivelser. Altså det er ikke noget, der vil gøre, at jeg taler for et forbud, fordi at jeg generelt ser det ud fra et aspekt fra den personlige frihed, at man selvfølgelig skal have lov til at gøre med sin krop, som man har lyst til. Så du får ikke mig til at sige, at jeg har fået et forbud af alkohol. Nu smidt du et billede op den 13. marts, hvor du havde været inde på Christiania efter den største politirazzia, der havde været på Christiania og i København. Der smidt du et billede op, hvor du havde købt lidt cannabis. Kan du fortælle, hvorfor du gjorde det? Det er for at udstille tåbelighederne ved det her forbud, og tåbelighederne ved, at politiet bruger så massive ressourcer på at opretholde et forbud, som ikke virker. Det var jo den største razzia i mange, mange år, ikke kun mod Christiania, men målrettet hele Sjælland. Og 2 timer efter, så er der altså frit tilgængeligt salg inde på Christiania igen bagefter. Så selvom man bruger massive ressourcer på det, så kan man ikke opretholde et forbud. For når der er en efterspørgsel efter det, og specielt når efterspørgselen er så stor, som det er med cannabis, så vil der også altid være et udbud. Så det du i bund og grund mener, det er, at det her forbud, det hjælper ikke noget som helst? Overhovedet ikke, og der er flere udenlandske undersøgelser, der viser, at forbud rent faktisk ikke får antallet af misbrugere eller forbrugere til at falde, men hvorimod man har oplevet i lande, hvor der har været en legalisering, at der faktisk er færre misbrugere og færre brugere, end der er i lande, hvor at cannabis er ulovligt gjort. Hele det her med, at kriminaliteten den går ud til bander, i og med, det er dem, der eksploderer og sælger det her has. Hvordan mener du, hvis man lovliggjorde det, man kunne gøre det mere bedre for staten og for os borgere i Danmark at tjene de her penge ind? Men altså, en model kunne selvfølgelig være, at man vælger at lægge nogle skatter og afgifter på det her salg, således at der kommer nogle penge i statskassen. Det er en løsning, jeg godt vil gå med til, fordi det er den personlige frihed, der tæller højest for mig. Men man vil jo undgå størstedelen af den her bandekriminalitet, fordi ligesom vi ikke ser, at 7-Eleven og supermarkederne ligger og bekriger hinanden, eller cola og Pepsi ligger og skyder efter hinanden på gaderne, så vil vi jo heller ikke gøre det, hvis cannabis blev lovliggjort. Det er kun fordi, man har et illegalt marked, at man simpelthen bliver nødt til at forsvare det med næb og klør, og så oplever vi de her bandekonflikter og skyderier, vi har oplevet de mange seneste år. Hvordan mener du, at politiet håndterer de her sager med cannabis? Jeg synes, politiet er ret grotesk i de her sager. Vi ser jo ude omkring Christianshavn og Christiania, at der stort set dagligt er ulovlige visitationer af folk. Fredelige mennesker, der går på gaden. Og nogle af dem har været inde og købe cannabis, men der er også andre, der ikke har.
Altså jeg har hørt fra flere beboere ude omkring Christianshavn, at de simpelthen ikke tør tage metroen mere, fordi at de er bange for at opleve de her konfrontationer med politiet, og at der er betjente, der vil kigge dem i underbukserne efter tørrede plantedele. Og det kan jeg selvfølgelig godt forstå, rigtig, rigtig ubehageligt. Nu har jeg også selv oplevet det, og det er ikke en sjov oplevelse. Så den her hets mod fredelige mennesker er dybt forkastelig, og specielt fordi vi oplever, at politiet ikke har ressourcer til at komme ud til folk, der bliver overfaldet eller indbrudt, men at de vælger simpelthen at prioritere det på at jage fredelige mennesker, der vælger at ryge cannabis. Det synes jeg er fuldstændig grotesk. I bund og grund så er det jo regeringens ansvar at lave lovene, og så må politiet jo efterfølge de her love. Hvad mener du, man på Christiansborg burde gøre for at forbedre politiets arbejde, hvis det skulle være, som du mener, politiet skulle gøre? Først og fremmest så burde man jo vælge at legalisere cannabis, men derudover så er der jo de her kvoter for, hvor mange sager de skal skrive ind for de forskellige områder. Og det viser sig faktisk, at politiet har opfyldt kvoterne omkring loven om euforiserende stoffer, så det er ikke inden for Christiansborg, man sidder og siger til politiet, at politiet skal lave de her aktioner. Det er altså i politiet selv, man laver de her prioriteringer, og det synes jeg bare er fuldstændig forkert. Så dit bud til politiet fremadrettet, hvad vil det være? Det er at koncentrere sig om de kriminelle handlinger, hvor der rent faktisk er et offer. Koncentrere sig om de tilfælde, hvor folk bliver overfaldet eller oplever, at folk krænker deres frihedsrettigheder eller andre rettigheder, og ikke hvor folk fredeligt vælger bare at ryge noget cannabis. Her til sidst, så skal jeg lige høre, om du selv ryger cannabis. Jeg ryger cannabis en gang imellem, ja. Og det er ikke noget, der skaber problemer for dig? Nej, ikke umiddelbart. Det vil jeg ikke synes. En gang imellem, så kan jeg da bedre lide at sidde med et par venner en fredag aften og nyde og ryge en lille joint, i stedet for at gå i byen og drikke alkohol. Så det skaber ikke nogen problemer for mig. Jeg har et velfungerende liv, hvor jeg vælger en gang imellem at ryge cannabis. Og det er jo fuldstændig op til dig selv. Du skal have tusind tak, fordi du var med her. Det var så lidt. Yes. Fik vi... Det var rigtig godt, ja. Så fik vi interviewet Nikolaj. Det var ikke fordi, vi fandt ud af så meget nyt, fordi vi vidste jo sådan set godt, at han var for en legalisering af has. Nu skal vi prøve at se, om ikke vi kan få fat i Kotter og Rune Christensen. Rune Christensen, han er i hvert fald ikke for en legalisering af has, så det bliver spændende at snakke med ham. Kotter, det siger lidt sig selv. Han åbnede en coffeeshop for 2 år siden, hvor man kunne komme og ryge has. Den har han så lukket ned igen og startet foreningen Propaganda. Så han er i hvert fald for en legalisering, så om vi får noget helt vildt nyt ud af ham, det er ikke sikkert. Men vi prøver i hvert fald at finde ud af vores bedste. Hej Rune, du snakker med Thomas Stivlevær. Jeg ringer i anledning af, at jeg er i København for at lave en reportage omkring legalisering af has. Om det skal legaliseres eller ej. Jamen det vidste jeg jo godt, men jeg kunne godt tænke mig at lave et interview med dig. Ja, det lyder godt. Jeg har tidligere i dag været ude og interviewe Nikolaj Oster fra Liberal Alliances Ungdom, og hans holdning er jo klar. Ja, det må man sige. Men Rune, hvornår og hvor kan du lave sådan en interview? Hvis du kan, så kan vi godt. Ja, vi holder ud på Cabin Hotel, så vi kan sådan set komme, hvorhen du... Okay, jamen ved du hvad, så slår jeg lige det ind i GPS'en, så er vi der hurtigst muligt. Jamen, ja, vi gør, Rune. Hej du. Så er det Rune Christensen, som er tidligere formand for Konservatives Ungdom, vi skal ud og snakke med nu. Hans holdning er i hvert fald også klar i forhold til Nikolaj Oster. Han er imod en legalisering af has. Lad os komme ud og høre, hvad han siger. I det følgende indslag kalder jeg Nikolaj Oster for Nikolaj Øster. Det beklager jeg meget. Jeg sidder her med Rune Christensen, som er folketingskandidat for Storkreds Sjælland. Rune Christensen, hvad synes du om legalisering af has? Jamen altså, jeg synes, det er en forkert vej at gå. Jeg synes, det er uansvarligt at legalisere et så farligt stof. Mange mennesker sammenligner jo ofte, når man hører folk, der gerne vil legalisere det med f.eks. cigaretter eller alkohol. Og der er det jo sådan, at cigaretter og alkohol er jo farligt, men det er jo farligt, hvis du misbruger det. Det er ikke farligt at ryge en cigaret, det er ikke farligt at drikke en øl. Alt er farligt, når du misbruger det. Altså det er også farligt at spise salt, og spise lakridser, og spise burger, og spise lagkager. Så vi kan forbyde alt, hvis det handler om, hvis man misbruger ting.
Men hash er også farligt, uden at du misbruger det, hvis du bare bruger det. Du har været i flere debatter med nogen, der forkæmper for en hash-legalisering. Du har også skrevet for nylig, at du mener, deres argumentation er forkert i forhold til, at de gerne vil have det legaliseret. Hvordan mener du det? Altså det, jeg egentlig er vægt på i de blogindlæg, det er, at det handler om, at jeg synes, den måde, man, de metoder, man bruger, dem som er legaliseringsforkæmpere, de har blandt andet lavet de her memes og forskellige andre Facebook-opslag med manipulerede billeder med forskellige politikere, som så er imod legalisering. Og hvis man mener, at den rigtige måde at debattere på, det er ved at prøve på at skabe hån og latterliggørelse af sine politiske modstandere, så tror jeg på, at det er, fordi man ikke selv har de rigtige argumenter. For jeg kan egentlig godt følge frihedsargumentet, at folk skal have lov til at gøre det, de vil med deres egen krop. Det kan jeg sagtens følge. Jeg er selv meget frihedsorienteret. Så hvis det var der, hvor vi havde en debat, der var saglig, som vurderet var bygget på fagkundskaben, så ville jeg være meget mere åben over for at snakke med dem. Nu snakkede vi tidligere i dag med Nicolaj Øjster, der er næstformand i Liberal Alliances Ungdom, og hans holdning er jo klokkeklar. Han går ind for en legalisering af has. Men han mener på baggrund af hans holdning, at der sker ikke noget ved, at folk ryger. Politiet, de kan gøre, hvad de vil. Det hjælper ikke noget. Folk kan stadig gå ud og købe has. Mener du stadigvæk, at politiet skal gå ud og visitere folk, ud og søge efter det her has? Når det i bund og grund, i hvert fald efter Nicolaj Øjsters holdning, ikke hjælper noget? Altså, jeg kan jo personligt med min egen fortælling, som handler om, at jeg har aldrig prøvet i has. Jeg kender rigtig mange af mine venner, der heller ikke har prøvet i has. Og jeg har været der bedre, fordi det er ulovligt. Jeg har lyst til at bryde loven. Og derover så skal vi også stadig huske på, at det er jo et farligt stof. Der er en grund til, at Sundhedsstyrelsen og Sundhedsministeriet og stort set alle danske politikere, det er vel nærmest kun Nicolaj Øjsters parti og så Socialdemokraterne her i København, som går ind for en legalisering. Alle andre har jo kigget på eksperternes råd og imod legalisering. Det Nicolaj taler om der, det er jo svært at vide, om hvorvidt det her forbud det virker eller ikke virker. For vi ved jo ikke, hvor mange det ville have, hvis ikke det havde forbud. Så han kan jo godt sige, jamen folk, de laver jo stadigvæk, bryder jo stadigvæk loven, og derfor skal loven laves om. Ja, men folk laver også indbrud, og derfor gør vi det ikke lovligt at lave indbrud. Og folk, de går også over for rødt og kører også for stærkt. Så der er masser af områder, hvor folk, de bryder loven på i dag, og det betyder ikke, at vi skal lave loven om og sige, at alle de steder, det skal være lovligt. Det mener jeg er en forkert vej at gå. Hvis man sådan kigger lidt overordnet på det, så min holdning til det, der hvor jeg i hvert fald mener, der er en lille twist i det her spørgsmål om hashlegalisering, det er, hvis man kigger på de syge, ja, som jo har vist i flere programmer for nylig, at de altså også går ind og laver noget ulovligt, i og med, det er jo ulovligt at købe, men det er altså helbreder dem på en eller anden måde, som andet medicin ikke kan. Mener du, at man skulle prøve at lave en eller anden konsultation, hvor man gør det lovligt, og få det ordineret til syge mennesker? Jamen altså, jeg synes helt bestemt, hvis det er, og jeg har det på samme måde, som jeg har det med hastebatten. Jeg synes, det er fagkundskaben, vi skal lytte til her. Og der er det jo sådan, at vi har en klar proces for, hvordan man kan få godkendt et præparat. Og hvis det er, jeg synes, det skal være lovligt at bruge medicinsk cannabis til behandling af sygdom. Hvis det er, at der er evidens bag, og det kan bevises, at det faktisk helbreder folk og hjælper folk, så synes jeg, at det selvfølgelig man skal, det skal være lovligt. Det er da helt klart. Så skal det selvfølgelig stadigvæk godkendes af lægemiddelstyrelsen osv. Det er jo klart, at den proces skal alle præparater igennem. Men jeg synes, at hvis det er, at det er, der er en bevislig effekt, så synes jeg selvfølgelig, at det skal være muligt at hjælpe de mennesker. Rune Christensen, du skal have tusind tak. Så lidt. Det vi skal finde ud af nu, det er at komme ud og snakke med Kotter Camille. Han er ikke til at fange på telefonen i øjeblikket, så det bliver efterhånden en lille smule svært. Vi var lige oppe og snakke med Rune Christensen, og Rune Christensens holdning er klokkeklar. Han går ikke ind for en legalisering af has, så det kommer han højst sandsynligt heller ikke til, med mindre Sundhedsstyrelsen og andre af dem her, der har det faglige bevis for, at det er usundt, som de i hvert fald siger på nuværende tidspunkt. Så Rune Christensens holdning er klokkeklar. Han går ikke ind for en legalisering. Hvad gør vi så? Kameramand. Hvad gør vi så? Det ved jeg ikke. Vi kan ikke få fat i Kotter. Hvad er det så at gøre?
Ja, det ved jeg heller ikke. Opsøger. Så må vi køre derud, ja. Så må vi sgu køre derud. Der er ikke så meget andet for. Nej. Han tager ikke telefonen, så må vi køre derud. Hvad er der? Der er så lige en rigafgift der. Vi er på vej ud for at se, om vi kan få fat i kotter. Sidst jeg besøgte ham, det var på hans netop nystartede coffeeshop i Indre København. Nu er vi på Amager, og vi skal ud og se, om vi kan finde foreningen Propagania, som jo er forkæmper for en legalisering af has. Det skulle være lige herhenne. Der var den sgu. Så fandt vi det. Og må ikke også, det henleder os til kotter. Der står cannabis. Foreningen Propagania Cannabis. Må ikke vi finder kotter derinde. Det håber vi. Jeg står her med Kotter, der er forkæmper for en legalisering af has, og Kotter, sidst vi mødtes, der var det på din netop nyopstartede coffeeshop i Indre København. Kan du ikke kort forklare, hvad der er sket med den? Jo, der er jo sket det, at vi har lukket den. Det gjorde vi i januar 2013, efter at vi havde ligget derinde i 9 måneder, og vi åbnede med det formål at skabe debat og provokere lidt, og det opnåede vi sådan set også, så vi lukkede igen efter en masse pres og stress i januar. Hvad er der så i gære nu? Jamen, nu har vi vores forening her, Propagandia, og der arbejder vi for at oplyse omkring brugen af cannabis. Både de positive fordele og de negative ulemper, der kan være ved at bruge cannabis. Dem kommer folk herned og hører lidt om, og så har vi vores medlemmer i foreningen, som vi arrangerer en masse aktiviteter for. Og det er alt fra skattejagt til pokeraftener til rejser, seminarer og kurser omkring cannabis. Så der er vi ligesom begyndt på det og arbejder for at oplyse mere om cannabis, og det er det, vi laver nu. Nu har jeg ude at interviewe Nikolaj Oster og Rune Christensen, og begge deres holdninger er jo stenklare. Nikolaj er for, og Rune er imod, og ja. Det er vel korrekt, hvis jeg siger, at du også er for en legalisering af has. Det giver sig selv, men kan du ikke forklare, hvorfor du egentlig er det? Jamen altså, jeg er for en legalisering af cannabis, og det er jeg, fordi at jeg synes, at det burde være op til det enkelte individ at bestemme, hvad man har lyst til at indtage, om man må indtage så mange ting, der er farlige, at jeg ikke kan forstå noget så harmløst som cannabis er forbudt. Det kan være farligt at spise burger, det kan være farligt at drikke sodavand, men det kan fandme også være farligt at bruge alkohol og cigaretter og en bilos. Men cannabis, det skal vi beskyttes imod, og det forstår jeg ikke, fordi i min verden der er det sådan temmelig harmløst. Og derfor kæmper jeg for, at det skal være lovligt, for at de mennesker, der bruger det, ikke skal igennem alle de besværligheder, de nu har, eventuelt med både at skulle møde kriminelle, men også at skulle risikere at møde politiet og risikere at få bøder, og også bare det tabu, der er omkring at gøre ting, der er forbudte eller ulovlige. Det har man det bare skidt med, og det er der mange danskere, der har. Ikke desto mindre er der også rigtig mange danskere, der bruger cannabis, fordi at de, selvom der er det her tabu og stigma ved det, stadigvæk bare har lyst til at bruge det, fordi de mener, at det er harmløst. Nu siger du, at folk kommer herned i foreningen Propagania og får rådgivning omkring has. Er det sådan, der er noget has, der er farligere eller dårligere lavet end andet? Ja, det er det.
Der er kæmpe stor forskel på kvaliteten af cannabis og hashprodukter. Især hash kan være blandet og ikke være farligt i sig selv, men der kan være skadelige ting blandet ind i det. Og hvis man bruger det hver dag i store mængder, så må det på et tidspunkt være usundt for dig at indtage sand eller jord eller henna eller hvad der nu er blandet i hashen, ikke? I værste tilfælde kan der jo være blandet direkte skadelige ting i, som andre stoffer eller glas på cannabis og bly, der sprøjtet ud over cannabis topskud for, at de skal veje mere. Og det er alle sammen resultater af forbud og sort marked og grådighed og desperation også, fordi at når politiet presser bagmændene, så bliver de desperate og leverer endnu dårligere produkter. Altså, så hvad hedder det, der er helt klart en stor forskel på kvaliteten, og den bedste kvalitet, det er den, man bare dyrker derhjemme i haven. Så hvad vil dit bedste råd til folk være, som ikke har mulighed for at dyrke cannabis hjemme i haven? Hvor skal de gå hen og købe det? Hvor skal de søge om råd og vejledning? Altså, de skal søge om råd og vejledning omkring produktet hos den pusher, de nu er hos. Og så skal de da være med at lade sig nøjes med noget, altså så hellere undvære end at bruge dårlig has. Og pusheren, han må kunne fortælle, hvad han har med at gøre, hvis han ikke kan give dig et godt svar eller fortælle dig, hvad det er, han vil sælge dig. Så ja, altså mit eneste råd er at dyrke det selv. Okay. Hvad vil dit bedste råd være til politikerne inde på Christiansborg? Jamen, det er helt klart at legalisere cannabis med henblik på at lade private foretagende og virksomheder etablere sig og konkurrere på et verdensmarked, som er stigende hver dag. Hvordan ser du udviklingen i forhold til det her? Nu er det jo som sagt 2 år siden, vi mødtes, og det er korrekt. Du skabte jo en masse debat på baggrund af din åbning af den her coffeeshop. Men vi ser jo ikke endnu, at der er sket en legalisering af has. Tror du nogensinde på, at vi i Danmark får legaliseret has? Altså, udviklingen sker meget langsomt. Det er en lang og det er en sej kamp, men den kommer til at ske. Der er folk, der har gentaget mig, eller jeg gentager folk nu, når jeg fortæller, at om 5 år, så er det legaliseret, og det sagde man også for 100 år siden. Eller det gjorde man ikke. Det sagde man for 20 år siden. Men altså, jeg tror sgu, det bliver legaliseret, og det tror jeg virkelig. Jeg tror ikke, at det sker foreløbig, men nu har vi et valg, der snart kommer, og der vinder den siddende regering nok igen, og de legaliserer ikke cannabis, så der går i hvert fald 4 år mere, og når de så taber ved næste valg, til venstre, så bliver der heller ikke legaliseret cannabis. Og så er vi allerede 8 år ude i fremtiden, ikke? Men jeg tror seriøst, at om det tredje valg fra nu af, så begynder også typer som Nikolaj Oster at være voksne og etableret, og måske endda er blevet formænd i deres partier, og så kommer der en legalisering. Det er i hvert fald det, du håber? Ja, de unge politikere, de kommer til at bære det fra. Cutter, du skal have 1000 tak, fordi du havde tid til at snakke med os. Det var så lidt. Tak for i gang. Jeg sidder her med Christoffer Schmidt, som er misbrugsrådgiver. Og Christoffer, hvad går dit arbejde egentlig ud på? Mit arbejde går ud på at tage imod folk, som kommer til mig, som har røget has i en periode. Typisk er det over længere tid, de har fundet ud af, at nu skal der ske noget i forhold til den her hasring. Hvad gør du så, når du møder de her mennesker, der kommer ind, som jo har erkendt, at de har et misbrug? Ja, det er virkelig både og, altså fordi forstået derhen, at nogen har erkendt det, og andre har bestemt ikke. Og jeg vil sige, selv dem, der har erkendt det, har måske ikke erkendt det i fuld omfang. Fordi det der med at blive klar over, hvad hasrygning egentlig betyder på den lange bane, det er noget, som man, oplever jeg i hvert fald i mit arbejde, har brug for at få en eller anden form for oversættelse til. Altså noget hjælp til at forstå, hvad er egentlig konsekvenserne af min hasrygning. Kan du så komme ind på, hvad sådan nogle konsekvenser kunne være? Jamen altså, efter længere tids hasrygning, så er det, og det er det, jeg ser, gentagende gangen. En person, som går i stå, som mister initiativet og ikke mindst handlekraften i sit liv, som får svært ved at realisere sine mål og gennemføre de planer, som han eller hun har. Så der er tale om, ja, lidt groft kunne man sige, at man går på standby i forhold til udvikling.
man placerer sig lidt i et passivt hjørne, hvor der stadigvæk er en masse aktiviteter, tankemæssigt, der er en masse planer, men sådan i forhold til at få flyttet tingene fra A til B, der sker ikke rigtig noget. Man kan sige det sådan, at det er kendetegnende for de her personer, at de har en masse planer, en masse projekter, men kigger man på det over længere tid, så skifter projekterne bare navn. Hvis nu du skulle være talerør for dem her, du har arbejdet med, som er kommet ud af deres misbrug, hvad vil de så mene om en legalisering af has? Ja, altså, jeg tror helt sådan overordnet, så vil det være, at det er en rigtig dum idé. Altså, og når det er sådan, så hænger det sammen med udbud og efterspørgsel. Så altså, jo mere mulighed man har for at få fat i en vare eller en ydelse, jamen jo større vil efterspørgselen være. Og der er videnskabelig konsensus omkring skadevirkningerne i forhold til hasrygning. Og i særdeleshed kan man sige over længere tids forbrug. Og der er jo ingen grund til, kan man sige, at lukke op for posen, for det vil i virkeligheden bare betyde flere skadevirkninger på sigt. Nu var vi ude at snakke med Nikolaj Oster fra Liberal Alliances Ungdom, og han lagde et billede op den 13. marts på Facebook efter den største politiretsje på Christiania og i Københavns omegn, hvor han blot havde været inde og købe noget has. Det han i hvert fald ville dokumentere med det her billede, det var, at forbud mod has slet ikke hjælper noget. Så dem, der gerne vil have has, kan gå ind og købe has eller få fat i has, når de har lyst. Ja. Mener du stadigvæk, at man skal opretholde det her forbud, som der er mod cannabis? Jamen naturligvis. Det virker. Altså fra 2000 til 2010 er forbruget, det ligger på et højt niveau, men det er stabiliseret. Vi har set en stigning fra 10 til 13 for de unge. Det er et ungdomsfænomen at ryge has. Folk går videre i deres liv. Det skal vi også huske på. Det er mellem 5-8%, der får et behandlingskrævende misbrug, så der er en forsvindende lille del. Men specifikt den razzia, som jo var den største, som du refererer til, gav rigtig meget og har gjort en forskel. Og jeg har selv skrevet om det på bloggen. Jeg var godt opmærksom på, at det foregik. Så på min egen blog har jeg selvfølgelig også kommenteret det. Og det har også lagt frem, hvad er det egentlig for nogle, altså hvad har man fået ud af den razzia. Og det, efter hvad jeg kan se, hvad der bliver oplyst, så gjorde det en forskel. Der var boder, der var tomme i perioden efter. Men man kan sige, at det er måske i virkeligheden, og måske er det også det, han refererer lidt til. I virkeligheden er det jo bare et slag i en pude. Spørgsmålet er, om der ikke skal noget helt andet til for at gøre en forskel. Hvad kunne det eventuelt være? Ja, det kunne jo være at lukke stedet. Det synes jeg ville være udmærket. Så det, jeg kan forstå på det, det er, at du er tilhænger af det her kulturelle på Christiania, men du er ikke tilhænger af det her hassalt, der foregår? Jeg skelner skarpt imellem de to, og det er vigtigt at forstå. Og man skal ikke tænke det, jeg siger her, som modstand mod stedet. Så hører man ikke, hvad jeg siger. Det er rigtig vigtigt, at stedet får lov at være. Som sagt, jeg synes, det er et fantastisk kulturelt eksperiment med alle de fordele, som jeg har ridset op. Der er sikkert også flere. Jeg synes, det er et fantastisk sted for, og jeg tænker, der er vel ikke nogen unge mennesker, der går i skole i dag, som ikke har en studietur til Christiania. Det er noget ganske særligt, og jeg synes, det er et aktiv for Danmark. Der er bare lige et lille arbejde med det, der er et lille problem, og det er den her åbenlyse hassalg. Så dit bedste råd til politikerne inde på Christiansborg, hvad vil det være? Ja, men det vil være at prøve at skifte lidt ud i cirkushestene i forhold til ekspertviden. Lad os prøve at få nogle andre på banen. Lad os prøve at flytte spotten lidt. Nu har vi hørt på nogen i et stykke tid, og de har sagt deres mening. Og uden at sådan gå ind i, hvem der siger hvad, så kan jeg i hvert fald se, at der er nogen, der render lidt efter spotten og skifter lidt mening med vinden. Og det synes jeg ikke rigtig er befordrende for en ordentlig og saglig debat. Så jeg synes, vi skal have nogle andre på banen, og så lad os prøve, som jeg siger, at tage den videnskabelige konsensus, der er til indsigt. Og lad os prøve at lægge det forrest, når vi snakker om, om vi skal legalisere, eller vi skal fastholde forbud. Hvad så? Jamen hvad så? Det var vel alt for denne gang. Vi fik intervjuet nogle personer, der havde en helt klar holdning til, om has skulle legaliseres eller ej. Har du ondt i skulderen? Nej. Jamen er det så ikke bare hjem mod Jylland? Jo. Lad os gøre det. Ja. Tusind tak fordi I kiggede med derude, og tusind tak fordi du tog med, Nick. Det er super fedt. Ellers havde I jo ikke kunne se med. Tak for denne gang.